lastbil koster et sted mellem 2200 og 2800 kroner. Og udover lastbilen skal man så have en sender og en modtager og et batteri og en fartregulator. Så er man komplet kørbar. Man kan købe i forskellige hobbyforretninger rundt omkring i landet. Vi har herover har vi de fleste af karosseridelene. Herover har vi vangedele og skruer. Og så har vi så selve gearkassen, som var et af de mest avancerede ting at samle i de her modeller. Hvor mange stumper er der i sin lastbil? Der ligger cirka et sted mellem 500 og 700 stumper i sådan en manual og lastbil. Og så skal man i gang med at bygge. Hvor lang tid tager det? Det kan tage lige fra en uge til et måned, hvor man hvor erfaren man er. Hvad er det, der er så fascinerende ved det? Jamen, fascinationen er jo netop, at vi kan bygge en hel by i skala 1-14 og køre rundt og flytte rundt i jorden og sådan noget, som man gør i virkeligheden. Det er jo det, der er fascinerende, at vi kan sidde og bygge vores ting.